就把这个拿来给它打好。I'm gonna go to Bauman, yeah. Yeah, I'm just gonna go. Yeah, I got. Yeah. Take your GPS, yours. And Bauman, the other one. It's all got you, sir. After I'm getting. Maybe they got to the. Hello. Det han kan være med her, det der jo. Ja, ja. Men der handler det også lige meget om nogle gange lige hvem der er heldig at ramme bordet. Ja. Når de er så tæt på hinanden. Ja. Godt, Julius. Du var tæt på. Baghånden er rigtig god.
Der er ikke flere efterfølgninger eller noget. Malte! Og østdanske mester 2016. Hvad
Malte! Get there with the right focus.